17x minus 16. Nej, 17x lige med 16 minus x. Godt. 17x lige med 16 minus x. Jeg vil gerne have x'erne samlet herover, så nu skal jeg gøre det modsatte. At minus x, det er plus x. Så skal jeg huske at gøre det herover også. X plus 17x, det giver 18x. Lige med 16 minus x plus x. Der er bare 16 tilbage. 18x er lige med 16. Der står gange her imellem. 18 gange x. Så gør det modsatte af gange, så dividerer jeg. Og det modsatte af gange med 18, det er dividerer med 18. Det skal jeg huske at gøre på begge sider. 18 gange x divideret med 18, det er bare x. 16 divideret med 18, det giver 0,889. Det kan jeg også prøve at sætte ind her oppe i toppen. Jeg kan sige 17 gange 0,889. Det skulle gerne være 15,11. Og så kan jeg så sige 16 minus 0,889. Det er samme også 15,11. Eller tæt på. Jeg har afrundet det her tal, så det giver ikke helt det rigtige. Jeg skal bruge det hele tal, hvis jeg skal regne det hele ud. Men det viser, at det er tæt nok på.